jungle, der finder man mystik. Dyrene kan lide at danse og swing. Løber og giraffer, æbebørn og myg danser i takt omkring. Det shit är 10 mil cash, när fingrarna de krampar. Karaterna de dansar, behöver ingen lampa. Vill inte ha problem, brorsan vi är hantlar. Laddar i Casablanca, en mil i min janta. Räkna 10 mil cash, när fingrarna de krampar. Karaterna de dansar, behöver ingen lampa. Vill inte ha problem, brorsan vi är hantlar. Han 30 hans ansar, eller knockan som Hamza. De gör allt för cloud, de dör för den här shiten. Och hittar på historier, snälla vad tror den är? Bundgaard, han snyder fucking meget. Bundgaard kendt modder, ja. Bundgaard, han startede legit dansk cheat, man. Hvis han Bundgaard, som der er fucking god til PvP, så kniver I jo sgu da alle. Det er det. Jo, lyt. 2-3 chefs står ude på at finde noget. Alle sammen, de vil gerne blive noget. Ikke nogen mand, der har lyst til at fuck, ja, de er alle sammen ude på at spille noget. Jeg har været der selv, bare fortæl, at over kan du altid sige noget. Bare slap af og pas din sag, jeg vil passe min egen no window. Yes. Og så er de pludselig mænd. De vil gerne lave penge, jeg har set deres måde, ja, vi er ikke som dem. De vil bare lave sjov, og de alle sammen løb, ja, de alle løb hjem. Råber KV højt, for de alle sammen frygter gang. Lyt 6705 KV op, jeg vil ikke som dem. Folk de vil skifte deres side som gear. Pas på, ikke dø til ham, ikke dø til ham. Ruller kubik, ruller på fjenden. Puller de shanks, så puller jeg selv. Spiller de op, sender dem hjem. Du ved at vi gør det igen og igen. Ved ikke med dig, men jeg ser på din bro, som der aldrig er inde. Hvad skal jeg sige? Giv ham nogle penge, snakker om lag. Hvor var de henne? Alle de gemmer sig væk efter 5. Sabe på, og du står med en dame. Sabe på, og du står med en dame. Jo, så de vil alle sammen gerne prøve af. Værsgo, de må gerne prøve på det hele. Lagt bro, stop det nu, det vil ende helt galt. Du vil knippe dig selv. Og jeg har ikke nogen plan for de andres dag. Jeg vil bare trykke dem alle.